Velkommen til Viborg Bryghus. I dag skal vi smage vores, hvad jeg synes er vores fyrtårn inden for juleøl. Den hedder Juletorvet og fortæller som altid en historie fra vores gamle hovedstad. Øllen Juletorvet er en barley wine. Der findes forskellige typer af barley wine, engelsk eller amerikansk barley wine, hvor den amerikansk er lidt mere bitter i det. Så jeg vil klassificere den her som en engelsk barley wine, som er lidt vinøs i det, måske endda en smule sherryagtig, og giver man den lov til at udvikle sig over år, så bliver den endnu mere sherryagtig, når den får lov at mikrooxidere. Den på 9,7% har en dejlig smag af malt og frugtagtige nuancer faktisk. Og så har den også vintage portvin tilsat, som lige giver lidt ekstra kompleksitet i den. Det her, det er sådan en øl, når vi ligesom kan fornemme stilheden derhjemme. Børnene er gået i seng. Sneen daler ned fra himlen. Det er nok regn her i Danmark. Men lad os nu blive i det scenarie, at det sneer dejligt i brændeovnen. Det er juleaften. Konen er gået glad i seng. Og far han åbner sådan en her. En barley wine. Og dufter til den. Og tænker, livet er godt. Super lækker, dejlig maltsødme og ikke noget præg af alkohol. Det må den simpelthen ikke have. Det har den heller ikke. Den er super afbalanceret, super lækker og dejlig at bare sidde og nippe til. Prøv den derhjemme.